Ja, det er nogle Søren. Ja, det er Victor. Ja, goddag. Har I fået besked? Det mindste, nej. Nej, vi er tabt klokken klar. Vi to klar. Ja. Laver du grin med mig, Per? Nej, det gør jeg ikke. Det gør du ikke. Nej, jeg lige så læst igennem 2 gange. Det der den indledende bemærkning, altså det er jo lige halv side. Så det, de har også den her gang taget stilling til, at vi var låst i vores aftaleforløb fra 90 til 91 i at kunne pløje arealet. Ja. Den del er også taget stilling til i højesteret. Så det er både det, at arealet, det var paragraf 3, og også det, at man var afskåret fra at pløje arealet i perioden op til altså 90-91, fordi man havde indgået en aftale. Så det var sgu en træls